Der er ikke nogen andre, som har set så meget lort og menneskelig fordærv som dig. Vi har ham. Karl, du har ikke en skid. Giv mig en halv time mere med ham, så knækker jeg ham. Hvor fanden er beviserne? Du er fuldstændig ude at køre. Assad! Svend! Nu stopper du. Karl, for helvede. Du rører mig. Vi kommer til bunds i det her. Og når vi gør det, så er det færdigt. Så er vi helt færdige. Hvad fanden er det, jeg skal se? Sandheden.